Du oplevede faktisk den brand, der var på Østerbro i mandags. Ja, det gjorde jeg. Hvad oplevede du? Jeg oplevede, at jeg stod og kiggede ud af mit køkkenvindue, og så kunne jeg se, at taget på vores bygning brændte. Eller jeg kunne se røg, og så kaldte jeg på min søn, og så løb han ud i køkkenet til mig og startede med at filme. Og mens han står og filmer, som den teenager han er, så kom der jo ild op af taget, og så var vi godt klar over, at vi måtte ud og evakuere. De sårbare i ejendommen. Vi måtte ud og evakuere de sårbare i ejendommen. Og du kan se her, hvad min søn nåede at filme. Der kan man simpelthen se, der går ild i taget der. Og lige efter denne her klip, der... Sendte han live? Nej, det gjorde han i hvert fald ikke. Jeg var lidt rystet over, at han egentlig stod og filmede det, men det vigtigste, det var at få reddet katten. Ja. Og sørge for, at alle beboerne kom ud, og alle beboere kom ud i opgangen. Og, inden brandvæsenet nåede frem, eller? Ja, fordi der var nogle lynhurtige mennesker, der løb op og ned i opgangene og sagde, der er brand. Jeg ved ikke, om det er sådan nogle runner, der kommer ud først. Altså, det var helt tydeligt, der blev trykket på den helt store knap inde i brandvæsenet. Det var meget voldsomt. Men også meget, meget fantastisk at se, hvordan vores samfund fungerer, og hvordan civilsamfundet træder til, når der sker sådan nogle ting. Altså almindelige mennesker, siger jeg. Almindelige mennesker, der kommer frem, spørger, om de skal hjælpe, hvad har man brug for, kaffe, er der nogen, der skal sidde. Altså, det er meget hjertevarmt at opleve, faktisk. Men så, nu siger vi, at I blev evakueret. Det var jo bare ud på gaden, så, ikke? Ja, vi kom ud på gaden, men så var vi så 7 opgange, der blev evakueret ned til Svanemøllehallen og sad dernede og skulle så afvente en instruks fra politiet om vi kunne vende tilbage og hvordan skaden var. Men altså, der var mange af os, der pendlede frem og tilbage for at se på slukningsarbejdet og hvordan det gik, og de havde jo sparket dørene ind i hele opgangen, brandvæsenet. Helt forståeligt nok, de skal jo ind og se, om der er liv, der skal reddes. Så på den måde kan man sige, der er jo skader sket på ejendommen, men det har jo simpelthen været for at redde liv. Og gudskelov, og det er det vigtigste, overlevede alle. Ja, men jeg vil sige, det vigtigste det er, hvem skal så erstatte din dør? Ja, det bliver jo... det var et godt spørgsmål, Mikkel. Men altså, når man har en indboforsikring, så skulle man være sådan rimelig dækket, og så har ejendommen jo også en forsikring, som dækker. Men der står tit med småt, at det dækker ikke force majeure, naturkatastrofer og sådan noget. Så det bliver jo spændende, om forsikringen vil anerkende det. De siger, at når det brænder, så er man ikke herre over noget. Ja. Men alle overlevede? Alle overlevede. Og I flyttede ind igen? Og vi kom hjem igen. Vi kom hjem klokken 1 om natten i en opgang, hvor at døren, min hoveddør, den stod så inde i entréen. Så jeg kom først til seng, da tømmerne havde været der klokken 4 og lavet en midlertidig løsning, så jeg ikke skulle ligge og sove for åben dør. Men nu er der en ny lås i? Ja, der er ikke en ny lås i nu, fordi jeg vil sige, at de har gået så hårdt til den, så de havde banket ikke bare døren ind, men også siderne af døren. Så lige nu er der sådan plader og hængelåse, og man kan lige låse den indenfra også, ikke? Men det kan da blive en bekostelig affære. Det må vi se. Det er jo altid spændende, hvad fremtiden viser. Måske var det bedre, hvis man var død, så man ikke hang på den regning her. Jeg elsker livet med og uden gæld.